fredagsmånen. Den er desværre oppe for lille, Paul. Ja. Nå, hvad så, skat? Kan du fange en stor stork? Nej, sådan en stor hvad hedder sådan en stor fisk? Ja. Så får du en stor kys. Hvad er det? Ja, det gør du. Jan, hvad laver du herinde i styrhuset? Jeg skal lige holde øje. Kommer nogle skibe også. Hvad så med pokalen? Ja. Jeg kommer senere. Ja, det er godt. Har du flere fiskestænger? Flere fiskestænger? Ja. Ja. Hvad skal det være for en? Der skal være lejende en. Ja. Jeg tænker på, hvad hjul skal du have på? Det store hjul. Okay. Så er det bare at vente. Ja. Ja. Så skal jeg bare vente. Det siger skipper. Tror jeg vinder. Så jeg er altid glad. Ole! Hvis det bliver en stor torsk, hvad gør jeg med den? Den tager du med hjem. Hvad er det? Ja, hvis du er nok, så skal du have den med hjem. Det er en ising. Det er en ising. Det siger Ole, det er. Det siger Ole, det er. Jo, ved du hvad? Det er jo den største fisk indtil videre. Ja. Så det er dig, du fører. Ja. Så skal du hælde den ind. Hallo? Ej! Hvad? Det er min fisk. Det er din fisk, ja. Jeg tror, jeg vinder. Det kan da godt være. Så er det slut med fiskeri. Så har vi jo pokalen her, vi skal have delt ud. Ja! Og Jans fisk, den er altså 29,5 cm, så det er den største. Så hvis Jan han vil rejse sig op og komme herop til os, så jeg overrækker dig pokalen for den største fisk. Tillykke. Wow! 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 Hvordan kan det være, tror du, at det var dig, der vandt? Jeg vidste det godt. Du har slet ikke været i tvivl? Nej. Wow, det er jo guldkarameller. Ja. Det kan du godt lide. Ja, det er mine livret. Ja. Selvom han ikke fangede en stor fisk, så alligevel. 1, 2, 3 kys. Det er da fint nok. Men han fangede jo ikke den største fisk. Nej, det er også lige mig. Vi plejer jo at kysse. Vi skal alle sammen have ordnet de sidste små ting, inden det går løs i aften. Jeg har sommerfugl i maven, tror jeg. Frække strømper for pokker da. Hvor er de bare sexede. Nej. Jamen tak for det. Det er godt, det her. Det er helt overvældende. Så vil jeg gerne bede alle sammen at sætte sig. Den ene siger sig, de andre siger tak, og jeg siger mange tak. Skål. Skål alle sammen. Jo, tak. Kære Leon, jeg har bestilt en dal hver det dag, solskin hver dag, indtil kl. 12 det dag, og til næste dag. Og tillykke. Tak for det. Tak for det. Flemming har fået øje på en smart scooter udenfor. Det ligner klart min den gamle scooter. Jeg er meget forstand på knallert. Det har jeg. Det er gashåndtag. Det der, hvor jeg giver fuld gas, så kører den lidt stærkere. Det er tohåndet. Og det er blinklys. Der kan man trykke på begge sider. Det synes det er bare, det er sjovere at køre på knallert. Så ser man sig ud med lærjakke på. Så jeg synes bare, der er mange, der siger, at jeg ser fræk ud med dem. Med lærjakken på.
ligner hele rockmusiker. Ja, ikke? Jeg kører altid op forbi Lille, jo. Det er, hvor jeg bor. Ja, så kører han op forbi, så dytter han efter mig. Ja. Men jeg sidder altid ude på gangen, så kan jeg se jeg fra det. helst for hende. Så gør han vink til mig. Så trykker jeg lige på turhånden. Ja, så kan jeg jo høre det. Ja. Det kan han. Hvad skal I nu? Og så en dans lidt, gå ind, du. Vi har danset og sunget, og jeg har holdt tale, og jamen, der er ikke det, vi ikke har skålet og drukket sertvin og alt muligt andet. Festen har været lige, som jeg drømte om. Se med næste uge, når jeg tager til København. Har du styr på det, Flemming? Ja. Du skal lidt til dig på.